Hej, jeg hedder Tove. Og jeg hedder Britt. Nu er vi så langt, at der er en forside, en indholdsfortegnelse og så selve opgaven. Det sidste, der skal på plads her i rapporten, det er, at vi skal have sidetal på. Og Tove, du skal have sat cursoren efter indholdsfortegnelsen. Ja, og det skal jeg, fordi det er værre rod, når vi får sidetal på vores forside og vores indholdsfortegnelse, så det vil vi gerne undgå, og det vil vi lige vise, hvordan man gør. Det, der skal ske, det er, at hele dokumentet skal opdeles i 2 sektioner. Således at indholdsfortegnelsen og forsiden bliver sektion 1. Så du skal op i sidelayout Og vælger skift, og under skift vælger jeg sektionsskifte næste side. Sådan. Nu er dokumentet delt i 2, og hvis man lige skal være sikker på, om man har indsat det her sideskifte, hvordan kan man så se det, Tove? Det kan man se ved undervis at vælge det, der hedder klade, sådan her. Så lige gå lidt ned, så vi rent faktisk kunne se, at der er sektionsskift. Du skal den anden vej. Sorry. Ja, selvfølgelig. Jeg kan se her, at der er sektionsskift. Godt. Jeg går ud af det igen. Så sætter vi sidetal, og det vil vi gerne have nede i sidefoden. Så du skal lige ind og dobbeltklikke på sidefoden. Ja. Det, der så lige skal ske nu, det er, at vi skal ikke have sammenkædet de 2 sektioner, så der er en orange markering oppe i menuen, Tove, den skal du lige have fjernet. Sådan. Yes. Så starter sidetallet med 1 i sektion 2. Sådan. Super. Det var sidetallet. Så skal vi have sidehoved, og det vil vi egentlig gerne have på op ved indholdsfortegnelsen. Så du kører op og finder indholdsfortegnelsen. Dobbeltklikker på sidehoved. Navn og klasse. Sådan. Og hvad er det med skriftstørrelsen her, Tove? Den skal altid være mindre end brødteksten, og i det her tilfælde skal vi have den til at være størrelse 10. Og ud til siden af den. Sådan. Så har jeg sidehoved og sidefod. Og jeg har ikke fået nogen af delene på min flotte forside, og det var også det, der var meningen med det hele. Så er vi ved at være ved vejs ende. Vi skal lige have litteratur med. Jeg har snydt lidt. Jeg har lavet den hjemmefra. Jeg har i hvert fald begyndt på den hjemmefra. Jeg har lavet den hernede, og I lagde også mærke til, at den var selvfølgelig ikke med i min indholdsfortegnelse. Den er her. Jeg har skrevet et par bøger på, og så har jeg også skrevet nogle internetkilder på. Så er vi ved at være ved vejs ende, Britt. Vi skal bare lige læse korrektur på den. Er vi enige om det? Ja, og så ind og opdatere indholdsfortegnelsen, så den er helt passer til dokumentet. Okay, jeg går i gang med det nu.